Hey YouTube! The Pro Bros. Brofest. Nå, ja, okay. Det glemmer jeg lige. Fail. Jeg er spændt. Jeg er nærmest spændt for den første video. Ja. Af en eller anden måde. Det bliver enten så bliver det sådan en klat lort, der kommer til at ligge her på mit skrivebord. Eller så bliver det sådan en ting, som Gud vil sidde. Ej, tænk, det var noget arbejde, jeg havde lavet. Håber mest på det sidste, selvfølgelig. Ja. Nå, men velkommen til vores kanal. Ja. Nej, bare The Brofest. Ikke ikke the, det kommer ikke. Brofest. Ja. Der var nogle problemer med Google og Gmail og alt det der lort, så vi kunne ikke lige lave navn så til det. Jeg gætter bare på, at vi laver noget info og sådan noget stuff. Ja, altså lige nu sidder vi hjemme hos mig, ja. Og gamer og noget musik. Hygger os. Det er sgu meget fedt. Ja. Og det var skal sove i dag. Det bliver fedt. Nå. Det bliver sagt med fedt, det her. Nå, men ja. Vores lille kanal her, så laver vi noget. Hvis vi er heldige, bliver den meget stor. Ja, det håber vi meget. Okay, ja. Ja. Vi laver noget med noget gaming og sådan noget stof. Ja, nogle vlogs. Og sådan noget. Ja. Det er jo egentlig bare det, vi laver på vores lille kanal. Jeg har også en helt alene kanal. Master Gary, som er dansk, som du ikke uploader så meget på lige for tiden. Og så Master Gary English. Den uploader faktisk meget på. Gør du? Ja, den uploader og sådan noget. Gør du? Nej, det er på din engelske, ja. Og så har han en engelsk kanal, der hedder Master Gary English. Jeg kan bare ikke så godt lide navnet på den. Men ja, der vil helt klart være nogle links. Og du har droppet din alene kanal. Ja, jeg havde også en kanal, men det blev sgu lidt en fiasko. Jeg havde nogle vlogs, og dem slettede jeg, fordi det var noget lort, og har ikke rigtig fået optaget noget. Men ja, jeg har fået en ny computer. Jeg havde min gamle lortecomputer her, som ikke kan køre spil. En lille mini, det stod engang her, mini Acer, hvor den står et Vietcong-klistermærke. Den er sgu ikke fantastisk. Skal vi ikke vise sammen herfra? Jo. Kaptajn Nuttegøj. Det mest awesome bamse i verden. Det er awesome. Ja. Altså, det er bare awesome. Det er awesomeheden selv. Se lige det der ansigt. Ej, mand. Jeg ved, hvad du tænker. Og du tænker, nej, hvor nuset. Men du kan ikke få ham. Desværre. Vi har allerede 2 piger på min skole, så hvis jeg er med i skole, så jagter de dem. Ja. Så det er en nem måde at lave damer på. Så scorer man lige hurtigt lidt damer. Drømbyder. I lige måde. Men ja, skal vi optage noget, mens vi optager? Skal vi optage noget, mens vi optager? Ja, selvfølgelig skal vi da det. Ja, selvfølgelig skal vi det. Ej, skal vi ikke spille? Skal vi optage lidt, hvad vi spiller? Ja. God idé. Åbner lige noget skær. Jo, jeg vil sgu spille lidt Trackmania. Det er altid godt for mig. Ved du, hvad jeg faktisk vil lave, når jeg flytter, ikke? Så vil jeg lave noget reviews, hvis du kender det. Altså reviews med spil og sådan noget, ikke? Ja. Så vil jeg sidde og snakke om det. Det vil jeg så gøre. Satan, der er lyd. Wow. Det kan vi ikke lide. Ikke lyd. Lyden kan vi ikke lide. Men jeg vil helt klart lave nogle reviews på spil og sådan nogle ting. Hvis I ikke forstår lige før, der sagde Oliver, når han flyttede. Hvis I ikke forstår det, så er det fordi, at jeg bor lidt uden for Næstved, og Oliver, han boede inde i Næstved. Men Oliver skal flytte til Høje Taastrup. Det er noget rigtig lort. Men vi vil stadig en gang imellem være sammen og kunne optage sammen med jer. Altså, det er jo så hyggeligt at optage til jer. Det kunne vi sgu ikke leve uden. Og husk, vi sidder ikke og optager som sådan nogle nerds, som, hvad det hedder. Vi optager ikke dag ind og dag ud. Nej, det var ikke det, jeg mente. Jeg mente faktisk bare, altså vi optager ikke som sådan nogle douchebags, som der kun vil have likes og subscribers. Vi gør det for jeres. Vi gør det for jeres skyld. Vi gør det for at underholde jer.
Men I må stadig meget gerne subscribe og kommentere og alt det der. Ja. Det bedste ved at være YouTuber, det er sgu responsen. Den ville være svært at leve For uden. jer. Ja. Altså, hvad skulle vi gøre uden jer? Uden jer havde der ikke været noget YouTube. Der havde ikke været nogen YouTuber, der hed Oliver og Rasmus. Der havde ikke været 2 mennesker, der var skabt til at lave YouTube som os 2. Nej. Nej, det var der ikke. PewDiePie må så heller ikke fandtes. Nej. Mindre detalje. Ja. Men ja, vil du ikke fortælle noget om, hvad du vil lave? Af gaming og sådan noget? Altså, hvad jeg vil uploade på kanalen, eller hvad jeg vil spille med? Bare hvad du vil uploade. Jeg kommer nok også altså lige nu, der har jeg lige fået min station her. Luksuscomputer, men det er faktisk bare noget står computeren. Og det er XP, det er... Ja, det er Windows XP. Det er lidt handicapspastisk. Ja. Altså, der er mange ting, som du skal bruge minimum Windows Vista for at kunne køre eller spille eller noget. Det er lidt noget lort, så Team Fortress 2 vil jeg rigtig, rigtig gerne have optaget til jer. Ja. Oliver, han kan optage det, for hans grafikkort-styresystem er ikke fucked, så han ikke kan køre det, men det er mit. Det kommer måske til at vise jer senere i videoen, at mit Team Fortress 2, det ligner en regnbue, der er splattet ud overalt. Det er fuldstændig sindssygt. Det skal vi nok vise jer senere i videoen. Ja, det er klart. Det kunne være meget sjovt. Drage. Blop. Altså, jeg vil lave nogle reviews og gaming og vlogs. Det er bare lidt det. Hvorfor taler med den her stemme? Nu taler Oliver normalt lige om lidt igen. Vi har ikke nogen hjertestarter. Og Oliver står lige nu ned på en stol, og falder ned. Okay. He's not alive. Ja. Men det jeg vil optage, det bliver måske noget skatevideo. Løbehjulsvideo. Ja. De 2 sekunder, det kommer lige med. Der er nogen, der banker på. Nå, så gætter jeg på, at jeg vil have lidt. Så ja. Det er jo reviews, og som jeg sagde lige før. Og nogle gaming og noget vlog og sådan noget. Shit, let's get it. Så er jeg tilbage. Se min arm, den er meget lækker.
Det var næste P. Hvad viskede I om? Det var min mor, og vi viskede om, at når vi lige er færdige med op til her, så kommer min mor og installerer Minecraft og Garry's Mod til mig. Det ser... Gå fest. No. Okay, jeg laver over kameraet. Okay, vi skal lave vores håndtegn. Okay. Rap. Det er vores håndtegn. Grunden til, at vi siger rap til sidst, det er fordi, at her, der har I den første menneskelignende and. Nogensinde. Og ved siden af den første menneskelignende kat. Killing. Og killing, ja. Og så kat. Ja. Jeg bliver nok en stor kat, når jeg bliver ældre. Ja, det lader vi vel ikke til. Det er sgu fint nok. Ja. Vores alre. Skal vi nu tage det 11 på? Det kan vi godt. Og I var 11 lige i øjeblikket. Og jeg er 10. Jeg har snart fødselsdag efter sommerferien. Hvad sagde du, Oliver? Jeg sagde ikke noget. Okay, for jeg kunne nemlig ikke høre dig. Godt. Det er dejligt, når du sådan visker med YouTube. Det var bare der en mest weird. Men så var jeg Garry's Mod i dag, så kommer jeg måske også til at optage noget Garry's Mod, når jeg får et optagerprogram. Som flaps. Ja, som Fraps eller Cavitage eller et eller andet. Nu må vi ikke gøre reklame, men det synes jeg skulle være rimelig gode optagsprogrammer. Ja, nu går jeg faktisk ind og gamer noget Trackmania. Så hvis jeg ikke lige kigger på jer, så har jeg en skærm her omstående med noget Trackmania. Men I skal nok stadig blive beholdt af det her dejlige ansigt. Ja, hvis du ikke også begynder at game lige lidt. Det gør sikkert. Ja. Hvor lang tid tror du, den her video vil være? Altså, jeg sagde til min mor, den nok blev 20-30 minutter. Ja, men fandme også langt. Wow. Ja. Nej, 2 gange Channel Master Rolling Madness 360. What the fuck? Sygt stunt. Ja, altså, hvis I ikke ved, hvad jeg laver, så spiller jeg Trackmania. Jeg kan faktisk lige røve her. Så er der plads til jer, så kan I faktisk se, hvad vi laver. Her på vores skærme. Nej, det kan I ikke se. I kan I se, hvad jeg laver nu? Er det den der vej? Nej, det kan I ikke. Det var ikke noget. Oliver. Jeg trykker bare på WASD. I må sgu nøjes med at se vores pæne ansigter, imens vi sidder og er lidt koncentreret. Det er fandme sådan er det jo. Fuck er det for en stunt, mand? Hvordan skal man nogensinde kan køre på det der? Det kan man godt, men får boost fra den anden ting der. Nej. Shit. I can't do it. No, I can't. Fuck. Den lige igen. Perfekt. Nu drifter vi. Vi drifter rundt om den der pæl der. Nej, det kunne jeg sgu ikke. Måske skal jeg glemme det, jeg slukker gassen. Jeg er pælle god til at drifte. Jeg skal lige se, hvor meget jeg kan drifte. Sygt, er det tykt ud? I vil se, min ansigt, der var en hånd i vejen. Vi skal lade dig op i her sted, før vi kan drifte. 300 km i timen skal vi gerne op på. Det bliver en lang video. Så drifter vi. Prøv at se, Oliver. Kør baglæns. Måske skulle jeg bare drifte ved at dreje. Det er det, jeg plejer, i stedet for at drifte baglæns. Vi har lidt dårligt syn til drifte, lige når jeg går i den her bane. Escape. Good. Jeg ved sgu ikke, hvornår vi stopper den her video. Når vi har lyst. Ja. I guess. Altså når vi ikke har lyst til at give jer mere underholdning lige nu. Altså, vi kommer nok til måske at optage noget mere i dag. Ja, kommer vi ikke til at optage noget mere til dig lige publikum i dag? Jo, selvfølgelig. Og selvfølgelig gør vi det. Det skal vi jo. Det er vores pligt, når vi er YouTubere. Vores pligt! Hvorfor penge? Okay. Nej. Jeg kan være sagt. Nej. We only think about the money. Nej, vi er sgu ikke YouTube-partnere endnu. Nej. Og det tror jeg sgu heller ikke, vi bliver. Altså, det her det er sådan et lille for sjov projekt, tænker jeg lidt. Ja.
Hvor hvis vi får succes på det, så bliver det måske til en rigtig YouTube-kanal. Men jeg tror sgu aldrig, vi kommer til at tjene penge på det. Det gider vi ikke. Altså, man kan godt tjene penge på videoer, det er bare sådan... Det er svært, og vi gider det ikke, altså. Ja. Altså, vi kan købe en bagel hver anden dag for de penge. Ja. Hvad fanden skulle vi bruge dem til? Ja, bagel, altså på Bagels to go, nede på stationen. I Næver. Så vi bor altså i Danmark? Nej. Nej, jeg troede, vi boede i Tyskland, Ja, hvor der er det tror jeg, billigt dåse sodavand. Ja, det tror jeg også. Sodavand! Hvad troede jeg? Hvorfor Gør vi mig for sodavand? Sodavand! Babam! Okay. Så drifter vi. Så drifter man. Come on, man. No, jeg kan ikke drifte der. No. Jeg skal så meget fart, må jeg ikke på. Fair nok. Det synes jeg sgu også er okay, de siger det. Det var også lige lovligt meget fart, jeg havde på sådan 400 km i timen. Wow, shit. Nu på det, jeg drifter, kom så drift. Nu må du godt drifte. Jeg tror, det er pænt, lige på publikum. Sådan, nu drifter den. Oh, yeah. Og så rører baglen lige ud. For satan, det er lækkert. Har PewDiePie ikke lavet nogle nye videoer? Ja, og Oliver, han er kæmpe PewDiePie-fan. Vi begge to er også mega store Smosh-fan. Men Oliver, Yes. Oliver kan bedre lide PewDiePie end Smosh. Ja. Hvad? Der var lige lidt PewDiePie der. Den afspiller automatisk. In this stock. It makes it wanna crack. Like, what the fuck is that? Det kan bare nogen. Jeg sagde jo, han var stor PewDiePie-fan, mand. Og jeg ved, PewDiePie kan ingen tage for Oliver. jeg ved hans fulde navn. Han hedder Philip. Felix. Felix. Det er Philip, det er GXP Gaming. Jeg kan godt lide GXP Gaming. Det er jo også nice, mand. PewDiePie, han hedder Felix Albert Ulf Kjellberg. Kjellberg. Det er simpelthen en dræberburger. Det er sgu PewDiePie. K-K-I-L-L. Det lyder bare lidt en Kjellburger. Hvad var det? Var det din Skype, der sagde lyd? Oliver. Du har set så mange gaming-videoer. Hvorfor har jeg glemt at slå Skype fra? Nu begår du selv den fejl. I love you. That's why I love him. PewDiePie er så sejt. Jeg har aldrig lavet en ny video. Men hvis I går ind på vores kanal og ser, der står ProBrofist, og tænker, det er noget engelsk lort, så tror vi igen, vi er sgu ikke en engelsk kanal, det bliver vi aldrig. Det er ikke en engelsk fucking kanal. Vi laver sgu danske videoer. Vi vil underholde det danske publikum. På min anden kanal havde jeg faktisk var min kanal mest populær i Australien, Belgien, Danmark og Holland. Lidt weird, men ja, det var den fandme. Ja, jeg har bare den bedste engelsk outro, hvor jeg siger, hvad fuck må jeg sige? Nå ja, I think I'm gonna end this episode here. But thanks for watching. Leave a like if you enjoyed, and don't forget to subscribe, and I'll see you later. Bye. Du sagde, at vi ikke lavede YouTube for at få likes, og du har selv lige sagt i din outro. Don't forget to like and subscribe. Nej. Jeg sagde, like if you enjoyed. Subscribe Hunter. Like Hunter. Måske laver vi egentlig, hvis vores kanal får nok succes, så laver vi sgu nok også en Facebook-side. Ja. Måske laver vi også noget Tumblr, noget blog. Det er ikke blog. Nej, blog. Nå, blog. ja. Altså Tumblr, noget blog, hvor vi skriver, hvis vi har uploadet nye videoer. Noget Twitter måske, noget Instagram, se den flyvende bil. Ja, what the fuck? Det ligner lidt noget Garry's Mod, du har lavet, Oliver. Ja, der var altid sådan nogle weird ting. Nu er den væk. Den var lige før. Det er en spøgelsesbil, mand. Scary Ghost Car. Nå ja. Der! Hvor der? Der er en flyvende bil. Flyvende bil! Hey, men jeg har altså Instagram, så I tjekker bare på Instagram. Ja, jeg tror også, jeg laver noget Instagram. Ja, gå ind på Instagram. Men ja, vi laver nok noget fælles noget på Instagram med vores kanal her.
Ja, det kan være. Se den flyvende bil, den bremser. I'm motherfucking stuck in this stuck. It's making my crack. Den er fandme fra Litauen, tror jeg, eller et eller andet. Hvorfor? Ja. Den er fra Litauen, eller Lat. Hvad er det for noget Lat? Det er Østrig! Let. Er det ikke AUS? Nej, det er Australien. Austria. Måske ikke skal vi også, altså sådan for sjov. Det får I nok svar på, om vi gør i en anden video. Men måske kunne man også lave noget Skype, hvor hvis folk havde spørgsmål til, i stedet for at få en overproppet kommentar ting på vores kanal, så kunne de ringe til os på Skype. Ja, altså, nu er vi bare... Du er tit på Skype. Ja, nej, som på Skype. Men altså, Jeg er også vi er rimelig bare til nødt Skype. til at bruge, altså... Så er vi nødt til at lave en fælles Skype, på Ja. at jeg gider helst ikke oplyse mit navn. Nej, det... Men jeg hedder Oliver, men jeg vil ikke efterlyse mit efternavn. Jeg hedder Rasmus, og jeg vil heller ikke blive smidt efternavn. Det vil jeg heller ikke høre på, det er så langt. Se, den bremser nogle gange, så andre gange så bremser den ikke. Hvem gider egentlig høre ens efternavn? Jeg tror godt, vores subscribers skal høre vores efternavn, hvis de virkelig elsker os og kunne finde ud af, hvor vi bor henne. Nej tak du! Ligesom de der Justin Bieber-fans. Justin Bieber, vi kan ikke lide Justin Bieber. Nej, fuck Justin Bieber. Hey, alle sammen. Alle den fucking sætter en video. Fucking... Hvad nu hedder Justin Bieber. Ja. Nej, den der ikke kan lide Justin Bieber. Lav en fucking kommentar om... Hvor der står... Fuck Justin Bieber. Så... Ej, okay, og nu skal vi ikke være racistiske. Racistiske hedder det. Nej, fandme ikke racist. Ikke racistiske. Jeg der godt kan lide Justin Bieber. Prøv at lægge en kommentar nede i... Ja, kommentar. Hvor der står... Jeg kan ikke lide Justin Bieber. Nej, vi er ikke racistiske. Hvor der står, hvorfor I kan lide Justin Bieber. Så det er jo I må faktisk også lægge nogle kommentarer med jeres yndlingsmusik. Altså mig og Oliver, vi Oliver han er jo meget Kanye West lige for tiden, og jeg hører Avicii. Avicii. Nej, nu skal det er noget, nu kan jeg se. Jeg fik godt lide banan. Jeg hører meget Avicii. Hej, ved du hvad? Det synes jeg. Jeg har slået lyden fra. Så hvis nogen er lidt... Vi må ikke copyright sange. Nej. Jeg var lige ved at copyright sang der. Det må vi fandme ikke. Det var tæt på. Yeah. Ingen copyright sang på vores kanal. Fuck copyright. Copyright, det er... Det vi gør ikke, hvis vi bruger musik til vores videoer. Vi fucking spørger nogen. Og jeg har faktisk fået lov på min kanal. No fucking shit. Jeg har spurgt Game Jobs. Ham her. Game Jobs. Ham her. Ham fucking her. Godt se ham der, ikke? Nu ser det så omvendt ud på dem, ikke? Yeah. Men altså, dem har jeg fucking... No fucking copyright. Men ham har jeg fucking spurgt, om jeg bruger hans musik til mine videoer. Og så sagde han, ja, brug det, hvis du sender et link i din description, ting, box. Til et link til hans kanal. Så jeg har fået lov. No fucking shit. Det bliver så svært at spørge Avicii, om jeg må bruge hans musik. Ja. Ej, det klarer vi meget nemt. Men der er lige mange, der er mange, Niklas, altså kunstneren Niklas. Niklas, han er sko. Follower Calvin Harris. Calvin Harris, det er en DJ nu. Ja! Emneskifte står bare heroppe på min skærm. Det var lidt fail. Men Spotify, rigtig godt musikprogram. Det vil vi godt reklamere lidt for. Det er faktisk rigtig godt. Det er godt. Yndlings... Okay, lad os tale om vores yndlingsting. Hvad er dit yndlingsspil? Yndlingsspil? Altså, hvis du siger ting, så er det mere. Yndlingsspil, det er sgu nok... Jeg kan godt lide Minecraft. Minecraft? Ja, nej, det tror jeg. Min yndlingsspil, det tror jeg faktisk er Farming Simulator 2013. Der findes 3 versioner af det. Farming Simulator 2009. Ja. Lort. Farming Simulator 2011. Godt. Farming Simulator 2013. Bedst.
Ja, okay. Hvad er dit yndlingsspil? Mit yndlingsspil? Gamebot. Nej. Altså, kan der være noget, der ikke kommer ud endnu? Ja, så sagde du helt klart Saints Row 4. Ja, selvfølgelig. Men Oliver elsker Saints Row-serien. ja, fuck. Jeg elsker det. Og Saints Row 4, ikke? Køb det! Når det kommer ud. Det kommer ud den 30. august. Det er fuldstændig rigtigt. Men mit yndlingsspil, der er kommet ud, det er Saints Row 3. Ja. Okay, hvad er din yndlingsting? Vi kan bare skiftes. Til sin... Den der. This thing is my Okay. lucky thing. Ejler. Jeg elsker det. Jeg elsker bare Kaptajn Nutegøj. Hvad er din yndlingsting? Den her, det må jeg sige, den her. Og det var vores iPhone 5. Jamen altså, min mobil den er også meget pæn. Gamle knæsten Sony Ericsson. Den er dejlig. Og der er lige ny iPhone 5. Yeah! Dejlig gammel Sony Ericsson. Som ikke kan køre nogen spil. Eller, den har ikke engang noget. Jo, du kan gå på nettet på den. Det koster bare mega mange penge. Okay. Din yndlingslampe. Yndlingslampe, det er i hvert fald ikke den her, jeg tror. Det er min lampe, der står herovre. Det er den her. Så hvis man ikke kan sove sig i stedet for telefon, så tæller man alle de her dyr. Der står det et nummer ved hvert dyr, hvis I kan se det. Men det er sgu da ikke min lampe. Jo, det er. Er det en lampe? Bam! Hvad? Lampe. Awesome! Og så når man skal sove, så tæller man lige 75, 76, 77, og der er helt op til nummer 200. Hvad der var det? Der er lidt derude i vandet, hvor 232, 242 her. 250 er der. 257 der. Altså, der er mange. Der er rigtig mange. Nå, ikke mere om min lampe. Hvad er din yndlingslampe? Min yndlingslampe. Det er nok min latlampe. Den bruger jeg rigtig meget, når jeg ikke kan sove. Så tænder jeg den, Når han ikke kan sove. Hej, hvor er du bakkebukset, Oliver. Jeg skriver bare min lille bog. Jeg har faktisk hvad nu de hedder, det der man skriver i, som der er pisse personligt. Dagbog. Ja, dagbog. Jeg har faktisk en dagbog. Hvad er du for en pige ting eller ikke sig? Oliver er en dreng. Ellers så havde vi kaldt ham Olivia. Ja. Okay, Nu har vi faktisk optaget i 28 minutter. Det er en lang video, det her, men I må rigtig gerne se resten af den. Ja. Ja, vi stopper. Skal vi stoppe nu, eller? Okay, lad os stoppe nu. Og så... Ej, hvad fanden tænker jeg på? Det her er min yndlingsting, men min anden yndlingsting er selvfølgelig min computer, der står hernede. Ja. Den er også bare dejlig. Olivers dejlige bærbar, der står her. Oliver... Ikke mig. Olivers bærbar kan faktisk køre flere spil end min stationære. Men Olivers bærbar, det er også en dejlig Windows 7. Det er sgu rigtigt. Og så har vi min Windows XP hernede. Bang! Top kvalitet, mand. Der får ikke noget bedre end Windows XP udover Windows Vista, Windows RT, Windows 8, Windows Pro, Windows 7. Men jeg gætter... Skal vi stoppe nu? Okay. Vi har taget 29 minutter lige nu. Okay. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. I behøver ikke, men I må meget gerne subscribe, like og give en kommentar. Husk jer, der godt kan lide Justin Bieber. Skriv en kommentar hernede om, hvorfor I kan lide Justin Bieber. Det vil Oliver meget gerne vide. Prøv at se, han er død nu. Så spændt er han. Han dør af spænding. Der er hjørnet af mit kort. Deroppe. Og der er min lampe. Du er frækt. Jeg peger op på min lampe. Men jeg gælder på tak fordi I så med. Ja. Og vi ses! Bye bye! Bye bye!